Ej, det er sjovt. Min finger. Den skulle lige knækkes, du ved. Det bliver ikonisk, det her. Og så var meget skriver i den. K.E. Hej, det er godt. Mange gange i Hvordan står man? Ja tak, sæt den godt afsted. Okay, så vi har tænkt lidt, det ville være lidt sjovt, hvis du lavede sådan en lille præsentation, hvor du siger dit navn, dit alder, og så sådan en random fact om dig selv. Ja. Du må godt lige tænke lidt over den, hvis det er der. Jeg hedder Astrid, og jeg er 17 år gammel. Og hvad fuck skal man sige? Jeg er laktoseintolerant. Hvorfor valgte du at tage på efterskole? Jeg tror, at jeg var sådan... altså, der er sådan den lidt basic-agtige svar med sådan, at jeg måske bare gerne lige ville prøve noget andet før gymnasiet. Og måske ikke følte mig helt klar til sådan at... lige skulle alt det føles sådan lidt voksent. Eller et eller andet. Men jeg tror også bare, at jeg ikke havde... altså sådan de sidste venner, jeg fik i sådan slutningen af 9. klasse, de var gode, de fleste. De var rigtig søde, de fleste af dem. Men jeg tror gerne, jeg vil sådan se om... Jeg, på en eller anden måde vil jeg også gerne bevise over for mig selv, at sådan jeg er så okay at være venner med. Og sådan, at jeg godt kan finde ud af det, og sådan noget. Jeg gik meget godt. Og sådan noget. Det tror jeg var meget sådan grunden til, at jeg ville tage på efterskole. Jeg hedder Niels, og jeg er 16 år, og jeg bor på Færøerne. Hvad var dine forventninger så til at starte på efterskole? Jeg havde ikke så mange forventninger, men jeg tænkte bare, at det var en meget god idé, fordi jeg havde det måske ikke så godt der, hvor jeg var i den skole på Færøerne. Så tænkte jeg, at måske ville jeg få det bedre i Danmark. Okay, mit navn er Idon. Jeg er 16 år, og jeg har farvet mit hår i nærmest alle farver. Hvad var dine forventninger så til at starte på efterskole? Altså til at starte med, troede jeg ærligt talt ikke rigtigt, det blev særlig fedt, fordi jeg har altid været sådan asocial. Jeg er blevet mobbet sådan sygt meget på mine andre skoler, så jeg var sådan, oh no, I gotta live with these people. Sådan, hvis da jeg blev mobbet igen, så ville det være nederen og sådan også bo her. Men så på den anden side var jeg sådan, men det ville også være lidt umuligt at mobbe nogen, man boede sammen med, føler jeg. Så jeg var både positiv og negativ på samme tid, tror jeg. Hvorfor filmer du? Fordi jeg det ved jeg ikke. Hvorfor filmer du? Badetur! Hvorfor filmer du? Sommer! Hvorfor filmer du? Jeg har ikke sagt ja. Okay. Jeg hedder Sigrid, jeg er 16 år, og jeg har gået til bowling en gang med 4-5 af mine venner i folkeskolen i sådan 4. klasse. Da jeg valgte at skulle på efterskole sådan i 7. og 6. Der glædede jeg mig sygt meget og kunne slet ikke vente. Men så kom 9. og det synes jeg egentlig var mega fedt. Og ville sådan set godt have haft lidt, altså jeg tror jeg havde lidt svært ved at komme ud af den boble der. Og også altså dage op til var jeg sådan, jeg gad ikke afsted. Fordi at det var godt sådan her 1 år, at det, men sådan da jeg kom afsted, var det jo sygt fedt. Og det var også fedt at komme ud af den boble, som jeg har været i 10 år af folkeskole. Så er det jo også meget fedt at komme ud af. Hvad har været nemmere, end du forventede på efterskolen? Jeg troede, at det ville være sværere at sådan faktisk oprigtigt at få gode venner på så kort tid. Altså det ved jeg, det tror jeg, jeg hørte folk sige det, at
troede også på det, men jeg tror ikke helt, det var sådan gået op på mig, at det faktisk, altså man får, altså sådan, de venner, jeg havde i folkeskolen, altså jeg er lige så gode venner, hvis ikke bedre venner med dem på efterskolen, selvom vi kun har været sammen i et par måneder. Og det synes jeg er ret vildt, og det er ret skørt, synes jeg faktisk. Okay, hvad føler du sådan har været nemmere, end du troede? På efterskolen? Mm. Jeg får venner. Ej, det er en meget sådan organisk og sådan naturlig måde, man bare møder folk på, og sådan, ja, og sådan bare bliver tætte med folk på. Og sådan noget, det havde jeg på en eller anden måde regnet med, at man måske skulle arbejde lidt mere for. Hvad er så blevet nemmere for dig, end du troede? Måske noget, du tænkte, okay, det bliver svært, men det har du faktisk haft nemt ved. Helt klart at snakke med nye mennesker. Det havde jeg det meget svært med i starten, men det er blevet meget bedre nu. Nu kommer fuglene igen, og lyset hælder pludselig ind. Det kommer gennem alle spræk og lysene, der er tilbage. Mit navn er Sejr. Jeg er 17 år, og jeg ved det præcise år, når Danmark blev officielt gjort kristen af kong Harald Blåtand. Hvad har sådan været nemmere for dig ved at gå på efterskolen? Du har troet, at du måske havde tænkt, var sådan svært, men så i virkeligheden har været sådan nemmere, end du lige troede. Men ret meget har været svært for mig. Men jeg tror måske, at sove hjemmefra, det er lidt et basic svar, men det er også rigtigt, det er meget lettere, end jeg troede. Så det har været fedt ligesom at sådan... Ja, det har været sjovt at sådan prøve at være lidt selvstændig og sådan noget, og finde ud af, hvad man selv skal have. Og der var en gang, og det er måske lidt pinligt, men der var jeg løb tør af sådan tandpasta, og så gik jeg ned i Netto og købte mit eget, og det fik mig bare til at føle mig så sådan voksen. Hvad har så været sværere, end du troede, da du startede efterskole? Maden. Det her kommer nok til at komme op i masser af mine svar, hvis det bliver lidt dybere, men jeg har autisme, og det farver også rigtig meget af mit liv, specielt med sådan at spise sådan noget. Det gør mig rigtig sådan svært og meget sådan kredsen med, hvad jeg spiser, og min hjerne kan ikke rigtig håndtere særlig mange forskellige teksturer. Så det har været svært at sådan finde mad at spise, men lærerne er der altid lidt for at hjælpe mig, og sådan hjælpe mig at finde noget. Jeg har altid en masse snacks på mit værelse. Hvad har været nemmere for dig, end du troede, det ville blive? At blive sådan mere sådan udadvendt, sådan tale mere og bare sådan blive meget ærlig, føler jeg. Eller sådan bare sådan være lidt en åben bog-agtig. Det troede jeg aldrig rigtigt, jeg ville have det nemt med, men sådan, I don't know, her, det gik det fra den ene dag til den anden nærmest, og så var jeg sådan, okay. Hvad har du så sådan lært om dig selv, mens du nu har gået på efterskole i de her 8 måneders tid? Sådan, folk der sådan craver det der fællesskab. Det her tror jeg har lært af sådan virkelig holde af. Vidste du også inden, at du også sådan cravede det der fællesskab, eller er det også noget, du har fundet ud af om dig selv? Altså, det vidste jeg egentlig godt, og jeg tror også, det var en af de store grunde til at vælge at tage på efterskole. Fordi at jeg virkelig savnede i folkeskolen det der med at sådan være sammen med folk på sådan lidt mere, det er weird, men sådan en intens plan. Det tror jeg egentlig, jeg savnede uden rigtig at have oplevet det. Så jeg tror sådan lidt, jeg prøvede at finde det, og så det har man jo så sygt meget fundet her. Hvis folk var ved hinanden mega meget. Hvad har du lært om dig selv? Jeg tror, jeg har lært, at jeg er måske lidt genert, hvilket jeg blev overrasket over, fordi jeg tror bare, jeg var en sur lille møgunge før. Men
Nej, åbenbart ikke. Og så tror jeg også, jeg har lært, at jeg meget godt kan lide at være en del af et fællesskab, og jeg kan meget godt lide at være nede til sådan en aftentale eller sådan noget. Bare sådan simple, små ting, hvor der er man bare lidt en del af noget. Du er sikkert blevet mega overrasket over, at det faktisk har været nemmere for dig at komme ind i et fællesskab og finde ud af, at du faktisk er god nok. Mm. For det lyder til, som om, at når jeg lytter til dig, at du virkelig har lært dig selv at kende, fordi du virkelig har fundet ud af, at du er god nok, og det har ikke været din skyld førhen, at der er andre, der ikke har kunne se det. Ja, det tror jeg i hvert fald også. Det var lidt hårdt at indse, da det var, men du ved, sådan, det gik bare langsomt op, I guess. Altså, jeg tror, jeg har lært, at sådan lige meget hvor slemt noget kan være, så kommer det altid sådan tilbage i midten. Det kan aldrig være sådan slemt i for langt en periode, og godt i for stort periode. Det vil altid sådan balancere sig tilbage. Sådan, midten er jo heller ikke dårlig med, så midten er bare midten. Og der er okay at være. Hvad føler du har lært om dig selv på det her år? Jeg har lært, at jeg er meget forskellig end andre sådan teenager. På grund af før, så gik jeg på en specialskole, og jeg glemte lidt, hvordan sådan normale teenager var i det hele taget. Så det var sådan lidt mig at sådan lære at prøve at sådan gå ind i det generelt sådan miljø af andre teenager. Jeg behøver ikke rigtig at skulle sådan være en normal teenager, og det er også bare okay at være mig. Men det føles også lidt isolerende nogle gange selvfølgelig, på grund af, at man kan føle sig meget sådan fundamentalt forskelligt fra andre mennesker. Og ja, det var svært. Har det været sværere, end du forventede? Nogle gange ikke. Nogle gange havde det været lettere forventet. Det handler lidt om, hvordan jeg har det. Sådan, hvis det er en dårlig dag, så kan det være meget, meget dårligt, men sådan har jeg også hørt fra andre, at det også er. Så jeg tror ikke kun, det er mig ting. Så længe det ikke er sådan mig, så det er mine ting, er sådan noget, det er til mig. Det kan lave mine sketches. Er det der? Ja. Crazy. Jeg har aldrig set dit værelse før. Nej, det havde jeg heller ikke, før vi begyndte. What the fuck? Ej, det er uhyggeligt. Det er jo mega hyggeligt. Jeg kan lide, du sidder med den der, hvor du så... Hvor var du precious. Nå. Er der sådan en sådan specifik ting, eller noget du gerne, eller flere ting, du gerne vil sådan tage med dig videre, som du sådan tænker, det her, det vil jeg gerne sådan bruge videre i livet? Jeg tror nærmest alt, jeg har lært på efterskolen. Fordi jeg var ikke en særlig social person før. Sådan, jeg var meget... Det kan godt være, at folk har kaldt mig emo her, men jeg tror, jeg var mere emo før. Så ja. Jeg har i hvert fald... Jeg kan godt lide den sociale del, jeg har lært. Og så kan jeg også godt lide, at jeg har lært at sådan tage hensyn til mig selv. Hvad vil du gerne tage med videre, når vi så sådan stopper det her år? Jeg tror, jeg tager med mig, at det er okay at være sig selv, måske. At man kan godt sådan passe ind på sin egen måde. Og at jeg skal lave flere ting. Så du kan godt lide det her med, at der sker noget også? Ja, men jeg har fundet ud af, at jeg kan godt lide det mere, end jeg troede, jeg ville, måske. Jeg troede ikke, jeg var en særlig usikker person, inden jeg kom på sådan en efterskole, på grund af, jeg bare lidt holdt til mig selv mest. Altså sådan lige pludselig, wow, alle de her ting, kan alle de her mennesker, kan alle de her ting, som jeg ikke kan, og skal jeg lidt sådan deal med det, og finde ud af, hvordan jeg skal reagere på det, og hvordan jeg skal have det med det. Jeg skal lære sådan at være sådan, ikke at være så usikker over for mig selv, at være sådan, jeg er god til andre ting, end de er. Jeg tror også, en ting, jeg har lært rigtig meget derovre, er at sådan,
være i mig selv og være stolt af de ting, jeg kan gøre, i stedet for de ting, jeg ikke kan gøre. Skal vi gå til den? Det er jo virkelig det dybe spørgsmål. Det er jo det vildeste spørgsmål, vi er til det. Eller, så bliver man nervøs. Jeg ved ikke, hvor dybt det er, men det er sådan... Det er næsten det, der startede dokumentaren. Ja. Det er klart. Så spørgsmålet hedder... Spørgsmålet lyder således. Ej, vi har skrevet det bedste år, spørgsmålstegn. Som i sådan, har efterskole været det bedste år af dit liv? Ærligt talt sådan ret deprimerende, hvis det er det bedste år af ens liv. Prøv lige at overveje, hvis det her, jeg er 16-17, og det her det er det bedste år, jeg nogensinde kommer til at have. Ellers tak, ikke? Ellers tak. Det har været fucking hyggeligt, men sådan fuck, jeg håber, der også bliver andre ting, der er meget federe end det her. Det har ikke kun været nice, jo heller. Og det er der jo ikke nogen år, der kommer til at være. Og sådan... Ja, det ved jeg ikke. Jeg føler ikke, der kommer til at være noget, der er det bedste år af ens liv heller. Og det har jeg det ret godt med. Sådan, det er ret lækkert, at det ikke kommer til at være sådan... Så kommer man ikke til at peak på et eller andet tidspunkt, så går det bare nedad bagefter. Spørgsmålet hedder bare det bedste år, spørgsmålstegn. Ja. Ved du, hvad vi mener med det? Mhm. Kan du besvare spørgsmålet? Ja. Jeg tror, at det skal man passe på med at sige. Fordi at det kan putte pres på mange. Og jeg tror, at det har jeg også følt med vores årgang. At der har været en eller anden form for forestilling om, hvordan man skal udføre det her efterskoleliv. Hvilket jeg synes, jeg har været lidt ærgerligt. At der har været sådan nogle forestillinger om, at de her årgange har gjort det her, hvorfor gør vi ikke det her? Agtigt. Og sådan... Jeg tror stadigvæk for mig, at det her, det bliver nok... Hvis ikke det bedste, så i hvert fald deroppe af. Over i mit liv. Men jeg tror, at det skal man ikke sige til en kommende efterskoleelev. Har du hørt den der phrase, sådan, det bliver det bedste år nogensinde at gå på efterskole? Yeah. Ikke? Nu når du så har gået her i 9 måneder, føler du så, at det sådan har været det bedste år? Altså jeg føler, at det der med at sige, at det skal være det bedste år, og det er det bedste år, det føler jeg sætter lidt pres på, at sådan, man skal have det sjovt hele tiden, og man kan ikke sådan, være lidt ked af det og have en dårlig dag. Så jeg føler, at jeg føler bare lidt sådan, måske er det ikke det bedste år for alle, og måske er det bedste år for nogen, men jeg synes, det sætter lidt pres på, at det skal være det bedste år. Jeg prøver at finde park. Hvordan synes du, den sådan headline er? Eller sådan, synes du, det har været det bedste år i dit liv? Jeg tror også, det er lidt bullshit. På grund af, hvis det her er så godt det bliver, så er det lidt deprimerende, synes jeg. På grund af sådan, hvad er der så at glæde sig til? Hørte du den, inden du startede den der Ja, sætning? jeg hørte det fra min far, som fortalte sine medarbejdere, at jeg skulle på efterskole, og så var medarbejderen sådan, jeg elsker efterskole, det var det bedste år i mit liv. Jeg var sådan, wow, det putter overhovedet ikke nogen forventninger på mig. Føler du, at det har sådan presset dit efterskole på lidt, at du har fået den der line at vide? Lidt, men også bare det, hvordan alle mennesker beskriver efterskole, sådan det bedste, de nogensinde har oplevet, alle er bare sådan, og det er hele tiden fedt og altid. Men det er det ikke. Det er ikke hele tiden fedt. Nogle gange er det også virkelig hårdt. Tror du nogle gange, at folk undlader at fortælle lidt bagsiden af, hvad efterskole kan være? Når jeg snakker med folk om, hvordan det er at gå på efterskole, så er det altså sådan, hvordan går det på efterskolen? Og så er jeg sådan, det er mega fedt. Og så stopper jeg der og så sådan, det er også lidt hårdt nogle gange, ikke? Og sådan, nogle gange har man lyst til at tage hjem. Nogle gange har man vildt meget lyst til at tage hjem. Og det føles ret forkert, at man har lyst til at tage hjem. Fordi det er det bedste år i ens liv.
Det er også lidt en autoreplik at sige. Det går mega godt. Det går mega godt, Vi hygger os virkelig meget. Ja. Men by the way, tog jeg faktisk hjem her til fordi jeg var mega ked af det. Ja, sådan, jeg græd vildt meget, og jeg kunne ikke stoppe, men sådan, det er fucking fedt, ja, det her. præcis. Kunne du godt have tænkt dig, at folk havde fortalt dig, de ting, der også kan være lidt røv her? Jeg har lært meget af, på en eller anden måde, at opdage, at det ikke er det bedste år. Måske lidt, sådan, det kunne have været lidt mere konstruktivt for mig, at sådan få at vide, at det ikke behøves at være det bedste år. Eller et eller andet, fordi det er bare sådan, så sætter man bare lidt sig selv op for failure, ikke? Altså så er det sådan lidt, så kan man næsten kun komme til at skuffe en lille smule. Og det tror jeg, at føles sådan, der er fyldt meget for mig. Jeg føler mig bare lidt skuffende nogle gange, fordi hvorfor kan jeg ikke finde ud af det? Eller sådan, hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? Det er også på overfladen er at være super simpelt, ikke? Men sådan, det er bare ikke det, jeg synes er realiteten af at gå på efterskole. Det er fucking meget hele tiden. Og sådan noget, også selvom det kan se super simpelt ud. Når du har fået at vide, sådan, det bliver det bedste, og det bliver fucking fedt og sådan noget, synes du så, at det er lidt ærgerligt, at folk har glemt at sige, hvor svært på samme tid det også kan være at gå på efterskole? Altså, det tager jo intet fra, hvor fedt sådan et her år kan være for mange. Altså, det er jo helt klart et år, hvor man skal være skabt på en vis måde, for at kunne holde til det. Det bedste ved en efterskole kan være at synge kor med alle, og det kan også være at sidde sig selv i sengen. Og sådan nogle gange så føler jeg, at det bliver lidt for skroet, det der med det bedste år. Hvis du skulle snakke med en, der skulle til at starte på efterskole, vil du så sige, det her, det bliver dit bedste år? Det tror jeg aldrig selv, jeg vil sige til nogen. Det føles bare lidt som at lyve over for folk. Altså ikke fordi det ikke er nice, men jeg vil måske sige, det er fucking fedt, men det bliver også sådan det hårdeste år, du har haft i lang tid. Fordi det er bare så anderledes fra alt andet, man har prøvet. Overhovedet. Men du har godt hørt den der tagline, det er det bedste år, eller? Yeah. Fordi sådan, vil der være en anden sådan line, en anden motto, eller hvad det hedder, du vil sådan give det, som vil passe bedre til det? I don't know, jeg tænkte sådan på, det er sådan det mest udviklende år. Jeg føler, man speedrunner og sådan bliver bedre til at bare være i live. Men jeg ved ikke rigtig, hvordan man skulle sige det. Det er vildt også det. Ja, du har sige det. Altså. Det er godt et år, hvor man også speedrunner igennem. Jeg føler, man speedrunner, man skal det der med at være i live. Det er den bedste måde, jeg har hørt formuleret på. Fuck med dig. Ej, du siger virkelig nogle guldting i dag, kan jeg mærke. Okay. Crazy. Vi tænkte lidt, at vi gerne vil have sådan nogle lidt små, sådan specifikke minder. Nu ved jeg ikke, om du kan komme på sådan tanker nogen nu, eller skal vi tage dem senere, men sådan, du ved, minder, der har været sådan, det her har virkelig været sådan hyggeligt, og det har betydet noget for mig, de her minder. Sådan, kan du komme i tanke om nogen sådan lige på stående fod, eller? Altså må det godt også være sådan lidt try and say it. Whatever. Vi kan klippe det ud, hvis ikke det jeg synes, at vi har haft mange gode snakke. Og jeg synes, at der er mange, der har virkelig været der for hinanden. Det tror jeg sætter rigtig meget pris på. Altså, det kan jeg nærmest blive sådan helt ret at tænke på. Stop. Og vi bare har sådan, ja, bare været her meget for hinanden. Og der har været mange sådan hyggelige små aftener, eller cirkler i salen, eller sådan noget, hvor vi bare har sådan snakket, og at der ikke har været noget, der har været sådan off-limits. Det synes jeg virkelig bare har været rart, og meget befriende.